Den smukkeste heks bliver jeg, når Hugoline er hos mig. Søde og rare afskylja, vil du ikke nok lukke os ud? Hallo, jeg ved godt, I er hjemme. Hugo får aldrig Hugoline tilbage. Hun er min, min, min. Lad os så komme i gang. Hvad i alverden laver du dog derude? Jeg kan mærke mit hoved lige der. Vågn op, du. Nu er det din sidste chance. Vi klarede den, du. Godt gået. Hjælp, Hugo! Hjælp! Det er godt nok farligt, det her. Hallo, er der nogen der? Vel bare, det bliver værst for dig selv. Jeg skal nok få dig næste gang, din pulverheks.